this together. All in this together. There's no map where we want to go. There's no road that can take us home. Flying blind, terrified, we all feel like we're alone. We're all candles in the dark, burning flames born from our hearts. Look inside, who am I? We're lost but we're alive. We're all in this together. All in this together. We're all in this together. Det siger at være repræsentantgymnast. Det er simpelthen at elske gymnastik. Det er et godt forbillede. Man går på et hold, hvor der bliver stillet nogle krav til. Man er passioneret omkring gymnastik. Jamen, det vil vel sige at være sådan, en af de bedste klasser her i Nordjylland. Det vil sige, at det så ved folk mere, hvem man er. Og det er selvfølgelig et ansvar. Ja, man elsker at lære gymnastik, og det er det, vi lever af. Se der og spring bagover. Nej, okay, det er nok ikke så godt eksempel, men så er der gode spring. Så er lige noget spring. Og du spurgte lige før, hvad det hedder, at gå på røvmålet var. Få lov til at lave Vi kommer mangler bubblegum i det. Det var ikke noget. Der er altid damer. Og at det har et mega godt fællesskab og hygger os mega meget. Udfordrer sig selv til det. Rapholdet, det er sammenholdt på højeste niveau. Man får nogle virkelig gode venner. Jeg synes ikke, at rapholdet det er fedt. Ja. Jeg ved det. Nej. Næste gang. Jo, det er fedt. Det er fedt, mand. We're all in this together.